tror, når man har prøvet at blive forladt sådan virkelig gammeldags godt og grundigt, så er man jo en stor idiot, hvis man bare hopper ud i ny kærlighed igen. Men det kræver faktisk, at man er en stor idiot. Og det er faktisk ret dejligt at være det. Og der kommer en dag, hvor det går op for en, når man møder det her menneske. Jeg er nødt til at være en stor idiot nu, hoppe ud i det en gang til og ture tro på det. Og ture risikere smerten en gang til. Jeg tænker, der er større smerte forbundet med det brud, der involverer børn, end andre brud, der kommer efter. Fordi i det brud, hvor man har familien, der skal man jo også, der græder man jo også for sine børns skyld. Og man kan sige, det kommer ikke til at ske igen, og det kan man jo nærmest sige, altså det kan man berolige sig selv med. Det bliver ikke så slemt, hvis det sker igen. Som jeg skriver i bogen, så gik jeg og passede mit mausoleum, børnenes barndomshjem, og min forestilling om, manden kommer tilbage, så dum kan ingen der være. Altså jeg havde troet, at jeg skulle passe på den der rede, mine børn havde haft. Og det var først, da jeg var tvunget til at sælge huset, at jeg ligesom blev sat fri. Og måske også blev lidt mere fandenivoldsk. Jeg havde sådan lidt, hvis jeg ikke engang kan finde ud af det, altså, så må det hele flyve og fare. Og 2 måneder efter det, kommer der en fremmed mand ind i min havelåge. Og 20 minutter efter vidste jeg, at det var ham, jeg skulle være kæreste med. Altså, jeg er sådan anlagt, så jeg kan ikke være i tristhed for længe af gangen. Så bliver jeg nødt til at sige noget sjovt, eller ligesom prikke hul i ballonen. Og sådan var det også, da jeg skulle skrive de kapitler i bogen, der handler om, for eksempel, hvor smertefuldt det er at blive forladt. Altså, jeg føler, det er sådan spændende, tror jeg, hvis det kun er trist. Så jeg bliver nødt til at bokse ud og prøve at lave en lille smule grin med situationen eller med mig selv. Jamen, jeg skrev bogen, fordi jeg ville i virkeligheden ønske, at jeg selv havde læst sådan en bog, sådan cirka et år efter, jeg var blevet skilt. Fordi jeg tænker, et år må man godt gå og hyle og være fuldstændig ude af den og ikke kunne spise og være ulykkelig. Men det er spild af liv at forlænge den periode. Jeg fik den på en eller anden måde forlænget i utrolig lang tid. Og tænkte, at der var brug for en bog, der ligesom fik kærligt skubbet til folk. Og siger til dem, at man kan faktisk godt blive forelsket igen, selvom man føler, at man har fået voldsomt tæsk af kærligheden. Så kan man faktisk godt finde den igen.